Min variant af at være særlig sensitiv består i, at jeg er ekstremt god til at mærke, hvad andre føler. Som den ene ting. Så jeg er meget, jeg er rigtig meget god til at mærke energi, og hvad er det for en energi, der er her, og stemninger, men også til at, hvis jeg er overstimuleret, så kan jeg sagtens gå ud i skoven og stå og holde med 3,5 timer, ikke? Altså den der energi for træet, kan jeg mærke, den er langsom, og hvordan den sådan kan hele mig. Så jeg har også sådan en, jeg ved ikke rigtig, forbindelse med de der elementer på en eller anden måde, eller med naturen, som er min ven, ikke? Altså, det er også derfor, det er så nemt for mig at arbejde ude, tror jeg, fordi jeg føler, at der kan jeg læne mig, altså der er noget, der er meget større og stærkere end mig, ikke?